Hej og velkommen til den her video. I dagens video, der spiller vi med ham her, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, og Forny. Så hvis I ikke allerede har, så husk at like og subscribe. Håber virkelig, I gider at subscribe. Det hjælper mig ud, og det hjælper mig hver dag, og det gør mig glad hver dag. Ja. Så her kommer der lidt gode plays, eller midt plays måske. Ja, mig og Buggy, og mig og Forny. Video. Men vi kommer nok ikke til at lave sådan trickshots, fordi at det er big arena. Så det er meget sådan, ikke rigtig godt at lave trickshots herinde. Even though jeg kan godt gøre sådan der, og så bare. Men så vil jeg hellere gøre det på den gamle måde. Bruger du energy pistols? Ja. Du har dem ikke. Jeg bruger også den her, men den har jeg heller ikke. Det skal du jo heller ikke, bro. Ikke når vi har andre med. Jamen, jeg skyder ham jo ikke engang, så han kan ikke engang. Sidste runde dræbte du ham der. Sidste runde dræbte du der. Og nu skal du skifte. Hvorfor skal jeg skifte? Jeg dræbte ham ikke. Du dræbte ham sgu da i en runde, bro. Hallo, bare. Nej, jeg gjorde ikke. Jo, du gjorde. Du skal bare ikke bruge det. Du skal bare ikke bruge det, du ikke har. Hallo. Okay, 2v1. Ja, nice 2v1, mand. Men lige ikke skyde mig. Du vil ikke skyde mig. Men jeg har bare lige skrevet only, altså kun våben vi har. Nej, det har været så clean. Kom on, jeg har den her. Yeah! Du har jo ikke engang sagt, du er klar endnu. Og så begynder du med at skyde mig. Ja, det er så klamt, som det kan blive. Nej, det er ikke. Det er ren sniper. Hvad fanden snakker du om? Jeg cutter lige. Og vi er tilbage. Så, vi spiller lige et runde her bagefter, hvor jeg lige har gjort, så man kun kan bruge de våben, man har. Fordi den ene, vi spiller med, han forstår det ikke rigtig. Der er en væk. Kan han ikke? Hvis han har dræber dig nu, ikke? Det er fandme. Efter du lige har sagt, at han ikke kan finde noget, du sniper. Lammes. Du har lige sagt, at han ikke kan finde noget at bruge sniper. Så er der ikke nogen excuse der med. Og nu klarer han resten. Oh, he's on my side. Shit, there's 2 in 1. You don't see me. Yes, I do. Fuck you. Nå, men skal vi team? Fordi at Ja. jeg cutter også lige, jeg cutter lige det her ud af videoen også. Ja! Hovedet, det bevæger sig. Ja. Hello. Okay. Nå, det er også 2 tilbage. Jeg ventede på runden var slut. Der er uendelig tid! Nu er det mig, der må dræbe dig næste gang. Nå. Jo. Hvis du må dræbe mig. Ikke hvis du er død. Ja, men du ved også, hvis jeg er død, så taber du. What the hell? Hvem var det, der vandt 2 gange i streg lige før? Hvem er det, der har vundet 4 gange i streg indtil videre? Du har ikke vundet 4 gange i streg. Jeg skal lige se, hvad han bruger her.
laver han? Ej, han er så klam. Altså, fuck. Mørker skal du gerne, så jeg ikke har nogen. Jeg er bare godt ved det. Tak. Oh my god. Ikke skriv noget. Så kommer han jo bare så ud af det. Oh my god. Ja, jeg skal seriøst lade det der til, så der kun er fucking våben, man har, man kan bruge. Jeg er klar igen. Okay. Jeg skal bare lige se, hvor du er henne, så kan jeg dræbe dig. Nej. Oh my god. Du er mere love mig, du er mere love mig, det er vigtigt, det er godt. Er jeg nu det? Har du 130 liv der? Jeg har 135 liv. But not anymore. Har du nu det? But not anymore. Så like og subscribe. Ses i næste video, please.